Det er sgu aften. Jeg er lige hjemme for en sen aftentur fra Netto. Købt der 105 kroner. Så jeg har nok køkkenrulle nu og så. Også nogle gode taffel osterrej, de gode der. Der er skrevet en tur, der er svært at indlade meget, meget fedt i de der. 32% fedt. Det er altså ikke godt. Så du skal også igennem et måned her. Så skal mine YouTube-penge komme fra i morgen. Jeg tror, de kommer mandag. De er også rigtig gode. Jeg skal lige opgøre det her. Så vil jeg gå til seng og se YouTube.